Formålet med ratepension er, at du får udbetalt en pensionsordning i rater. Deraf kommer navnet egentlig. Det, der vil ske, når du får pensionsudbetalingen fra ratepension, er egentlig, at du får en månedlig udbetaling, og den kan du egentlig sammenligne med en udbetaling fra din arbejdsgiver. Du skal opfatte ratepension som et tillæg til din folkepension. Ratepensionen er faktisk en af de mest anvendte opsparingstyper, vi har i det danske pensionssystem. Du kan oprette den via din arbejdsgiver, men du kan faktisk også oprette den privat. Opretter du den via din arbejdsgiver, jamen så vil indbetalingen typisk ske som en del af din løn. Der er et loft over ratepensionen, du skal være opmærksom på, for at du reelt får skattefradrag for det, du indbetaler. Loftet reguleres en anelse hvert år. På udbetalingssiden skal du være opmærksom på, at ratepension beskattes som almindelig indkomst.